Jeg trækker lige her. Det var sådan lidt en tid. Ja. Jeg står her som repræsentant for Rød Fonds bestyrelse. For et par dage siden kunne man læse i at Københavns Kommune brugte 20 jurister til at holde de ansatte ajour med ændringer på beskæftigelsesområdet. Det er endnu et eksempel på den omsiggribende kontrol og byråkrati, der hærger den offentlige sektor. Hviler på mistillid til kommunalt selvstyre, på de ansattes faglighed og intentioner, og ikke mindst på borgerne. Det, der kendetegner regeringens politik, præger desværre også store dele af arbejdet i den offentlige sektor. Det præger især det arbejde, der har at gøre med de mennesker, der for kortere eller længere tid står uden et arbejde. Der er sikkert mange, der er enige i kritikken af den sociale indsats, hvor et stigende antal borgere mister deres forsørgelse. Og ikke nok med det, så trækkes det gennem uværdige aktiverings- og arbejdsprøvningsforløb. Et eksempel på, hvordan socialpolitikken i Danmark virker i praksis, eller i hvert tilfælde virker i Svendborg i 2010, var en borger, der efter et slidsomt arbejdsliv som ufaglært arbejder blev syg. Han var slidt op, havde kræft, og det var oplagt, at han skulle have en førtidspension. Ja, det var fint. Det fik han ikke. I stedet sendte Jobcentret i Svendborg ham igennem et aktiverings- og arbejdsprøvningshelvede, som han fik det dårligere af. Efter flere år i systemet fik han endelig bevilget førtidspension den 1. marts i år. Han nåede ikke at få glæde af det, for samme dag blev han begravet. Ja. Sagen blev beskrevet i Svendborgs Netavis som en af de mange sager for Jobcentret i Svendborg. Ingen vil formodentlig i dag forsvare dette forløb. Men hvad gør vi ved det? Det var hans sag, der fik 5 svendborgensere til at sige stop. Nu er det nok. Vi vil ikke stiltiende se på, hvordan mennesker mishandles af det system, hvis formål er at hjælpe. De 5 kendte egentlig ikke hinanden, kun som navne, der skrev læserkommentarer på Svendborgs Netavis. De tog kontakt til hinanden og startede en stille proces mod Svendborg Kommune og Jobcentrets behandling af sygemeldte borgere. En stille proces for anstændighed. En protest, hvor folk giver en halv time hver lørdag formiddag til kravet om anstændighed. Ikke noget med store bannere, skilte og megafoner og taler. Bare en tavs stille manifestation på Centrumspladsen, kun et stenkast fra Rådhuset og Jobcentret. I går var det 12. lørdag i træk. Omkring 100 svendborgensere mødte frem. Det gør de hver lørdag mellem 11.30 og 12. Det er ikke de samme 100 hver lørdag, og i alt har der nu deltaget flere 100 svendborgensere. Og den stille protest med krav om anstændighed over for nogle af samfundets svageste grupper har bredt sig til andre byer. Yes. Først til Silkeborg og siden til andre. Gruppen i Svendborg har også en livlig Facebook-side, Syg i Svendborg. Også det har bredt sig til mere end snes byer med den slags sider. Protesterne i Svendborg har skabt politisk røre. I flere omgange har disse og lignende sager været op i byrådet i den kommune, som har Danmarks rekord i stramninger og nej-kultur. Tildelingen af førtidspensionerne blev fra 2009 til 2010 halveret. Det blev startet, mens kommunen i 2009 var ledet af Venstre, men blev gennemført med fuld styrke, efter den i 2010 blev socialdemokratisk ledet. Og det er med støtte fra venstrefløjen. Kønt har det ikke været. Tragisk har det været for de mange mennesker, det gik ud over. Socialdemokratiet havde et valg. Et valg sammen med andre kræfter, dem der skaffede den borgmesterposten, at ændre på den udførte politik i Jobcentret. Det er jo der, man arbejder ud for de politiske retningslinjer, den vedtagne politik. Der er ikke noget krav om, at skønnet altid skal komme borgeren til skade og kommunekassens gode. Tværtimod. Det politiske flertal har valgt en strategi, der alene peger på regeringen som ansvarlig for stramningerne.
Rigtig nok har regeringen både politisk og økonomisk søgt at sikre deres politik gennem regler, økonomiske stramninger og incitamenter. Men kommunerne har altid en mulighed for at ændre deres afgørelser i tillid til borgerne, og ikke som nu med udgangspunkt i det modsatte, mistillid til borgerne. For nylig indkaldte den socialdemokratiske borger til et såkaldt dialogmøde med de protesterende. Der var lagt op til, at mødet skulle være en belæring om love til de protesterende, som imidlertid er nogle af dem, der er allermest inde i lovgivningen, eftersom mange af dem har været tvunget ophold foran sagsbehandlere i flere år. Borgmesteren blev tvunget til at ændre dagsordenen, så de protesterende også kunne komme med et oplæg. Over 100 deltog i mødet, som konkret resulterede i, at den berygtede lægekonsulent Vibeke Mannicke, kendt som Dr. Nej, blev fyret af Svendborgs Kommune. Yes. Som samtidig lovede at nedsætte et råd til at se på, hvad der kan gøres på området, blandt andet med repræsentanter af de protesterende. Meget mere er der ikke sket på den front, ikke endnu. Og i realiteten ser intet ud til at være ændret i kommunens behandlinger af denne gruppe af nedslidte og syge medborgere. Initiativgruppen bag den stille protest har derfor heller ikke tænkt sig at stoppe efter de få og små indrømmelser på kommunen. Ikke før borgerne får en anstændig behandling, ud fra devisen om, at et samfund skal kendes på, hvordan de behandler de svageste grupper. Protesterne fortsætter hver lørdag på Centrumpladsen i Svendborg, her kan I se, og kan meget vel udvikle sig til en egentlig landsdækkende græsrodsinitiativ. Også i går var der mere end 100 deltagere, dog denne gang med vejskilt, som tilsyneladende også købes som støtte til bevægelsen. Samme dag var der også indkaldt til offentlig møde fra gruppens side med Hanne Reintoft, og selvom det var lørdag, og det var eftermiddag, og det var spragende solskin, så var der langt over 100 deltagere. Hanne Reintoft udtalte efterfølgende til Fyns Amtsavis, at det var et vigtigt initiativ. Det, de har gang i her, er flot. Det har hun ventet på i flere år. Et engagement for ressourcestærke mennesker, der tager hånd om andre mennesker. Derfor får I i år Græsrodsprisen. For I har startet kampen, og lad os håbe på, den redder sig. Og de den borger for Svendborg er når vi nu kommer Ida Eisenreich, Lænse Middelberg, Allan Kraudvald, Tom Skovløve Jørgensen og Vibeke Fibæk Mikkelsen. 3 af dem kan være her i dag. Så langt, så godt. Vi skal hen på midten, sagde du. Skal vi hen på midten? Okay. Ja. Den, ja, jeg kan godt se, du skal ikke have den lige nu, så den vil jeg så overrække til dig, Gitte. Ja. Så sejt. Vores samfund har forandret sig. Eller som en anden måske vil have udtrykt sig. Vi har fået mere mindre velfærd til mange flere. Når flere får meget mere mindre end før, får flere meget mere end dem, der får mindre end mindre. Den er gennemtænkt. På den måde er det lykkedes for de regerende partier at skabe et samfund, hvor de svageste skuldre må bære de tungeste læs. Eller det kunne man jo selvfølgelig også sige,
eller de mindst letteste. Ja. Det er lykkedes at skabe et rummeligt samfund for de, der kan, og hvor der ikke er plads til alle dem, der gerne vil. Ja. Velstanden er blevet velfærdens værste modstander, og vi ser det ske lige for øjnene af os. Ja. Vi har set det, og vi der mødes på Centrumpladsen i Svendborg siger tak for jeres flotte pris. Det kan jeg også. Det var godt.